lytter til Radio Rakkerpak. Ej, hvor ser jeg klam ud. Jeg kommer aldrig til at score nogen, når jeg er så fed. Mie vender og drejer sig foran spejlet i prøverummet, hvor hun er hoppet i en tætsiddende sommerkjole. Hun griber fat i en delle lidt over hoften, som nok mest af alt bare er hud. Hvis Mie synes, at hun ser fed ud, hvad må hun så ikke tænke om mig? Jeg kigger skamfuldt ned ad mig selv og mærker med det samme dobbelthage mod brystet. Min mave vælter ud over buksekanten, og min lår føles som store, massive søjler, der konstant gnider mod hinanden. Jeg skærer ansigt, vemmes over mig selv. Hun har jo ret. Hvem vil nogensinde kunne elske en, der er så klam og fed som mig? Det var Mie, der insisterede på, at jeg skulle med ind i prøverummet, selvom jeg ikke selv skal prøve noget. Så nu står jeg her bag hende og prøver at fylde så lidt som muligt, mens jeg holder hendes taske og skiftevis smiler stift, nikker mekanisk eller ryster på hovedet. Turen rundt i tøjbutikken er et langt skuespil. Jeg bladrer bøjlerne igennem, forsøger at se interesseret og undersøgende på de forskellige mønstre, farver og snit, løfter en bøjle fra stativet og spørger min veninde om hendes mening, før jeg finder på en eller anden undskyldning for, hvorfor jeg alligevel ikke vil prøve den. Det eneste, der reelt fylder i mit hoved, er det faktum, at den største størrelse er en XL. Jeg er selv udenom det. Jeg burde bare tage mig sammen. Mie ender med at købe 2 toppe og en kjole. Selv lægger jeg et par stribede glimmersokker og en hårklemme på disken. Flere accessories til samlingen. Lige hvad jeg har brug for. Isa spørger, om vi vil med på café, når vi har kigget færdigt, siger Mie, da vi forlader butikken. Jeg tøver et øjeblik, men svarer hurtigt. Jeg har lovet mine forældre, at jeg tager med op til mine bedsteforældre i aften. Min mave begynder instinktivt at rumle. Jeg har næsten ikke spist noget de sidste par dage. Jeg håber ikke, Mie kan høre det. Drop dem, prøver Mie ihærdigt med et skævt smil på læben. Men jeg står fast, og vi krammer farvel. Jeg kan mærke lettelsen brede sig i mig efterfulgt af en forventningsfuld glæde. Huset derhjemme står tomt. Familien er hos bedsteforældrene, og jeg kan endelig slå mig løs. Nana er 19 år og har i størstedelen af sit liv kritiseret sig selv på grund af sin vægt og udseende. Uanset hvor meget hun prøver at ignorere og undgå de negative tanker, fylder de næsten altid, både i hendes eget hoved og i de kommentarer og blikke, hun møder fra omverdenen. Det kan måske lyde paradoksalt, men det eneste sted, hun finder midlertidig ro, er i sine overspisninger, som den, hun har planlagt at skulle hjem til nu. Hendes overspisninger er blevet en måde at håndtere de følelser og tanker, der fylder i hendes hverdag, men efterfølgende fører overspisningen til et voldsomt selvhad, og på den måde fortsætter den endeløse negative spiral. Nana lider af den spiseforstyrrelse, som man kalder tvangsoverspisning eller BED. Et eller andet sted ved hun, at hun har et problem, men tanken om at bryde ud af mønstret virker komplet uoverskueligt. Så spørgsmålet er, om hun kan bryde fri af spiseforstyrrelsen, når den har fulgt hende så længe, og når omverdenen samtidig er et ekko af de fordømmende tanker, hun har om sig selv. Velkommen til Psyken. En podcast, hvor vi udforsker sindets dybder og dykker ned i de diagnoser og lidelser, der af og til kan blive til det, som meget generaliseret betegnes som psykisk sygdom. Jeg er Psyken. Jeg er din guide gennem de labyrintiske nervebaner, der udgør den menneskehjerne, der indeholder, psyken. Mig behøver du ikke tænke alt for meget over. Jeg er her bare. For at hjælpe dig med at forstå, hvordan det er, når psyken gør ondt, har jeg samlet en række fortællinger. Så kom med, og lad os sammen blive klogere på hjernens kringelkroge. Når jeg siger spiseforstyrrelse, så bevæger dine tanker sig nok først over på en person, som er meget tynd og spiser meget lidt. Men den type spiseforstyrrelse, som faktisk er mest udbredt i Danmark, er den, man kalder tvangsoverspisning eller BED, den engelske forkortelse af binge eating disorder. Når man lider af BED, har man episoder med overspisninger, hvor man mister kontrollen og indtager store mængder mad på kort tid, ofte i skjul. Efterfølgende føler man typisk skam, skyld eller væmmelse.
I modsætning til bulimi kompenserer man ikke ved at kaste op eller overtræne. Derfor oplever mange, at de tager på i vægt. En tredjedel med BED har dog stadig det, man vil kategorisere som en normalvægt. I WHO's nuværende diagnosesystem ICD-10 hører BED under det, man kalder andre spiseforstyrrelser med koden F50,8. Kendskabet til den her spiseforstyrrelse har dog udviklet sig en hel del siden ICD-10 udkom. Derfor er BED også blevet anerkendt som en selvstændig diagnose i den kommende version. I det her afsnit skal det handle om Nana, som du mødte i prøverummet i begyndelsen. Da Nana var 7 år, konstaterede skolens sundhedsplejerske, at hun vejede for meget. Lige siden har hele Nanas liv drejet sig om mad og vægt. Den ene slankekur har erstattet den næste, og selvom det flere gange er lykkedes hende at tabe sig, har hun altid taget kiloene på igen. Nana går nu i 2G på gymnasiet og bor hjemme hos sine forældre. Skiftene mellem slankekur og overspisning er blevet en fast del af hendes hverdag, og den her dag er ingen undtagelse. Hvorfor holder bilen stadigvæk i indkørslen? Mor! Råber jeg højlydt og lettere forpustet, mens jeg sparker skoene af i entréen. Jeg stikker hovedet ind i de forskellige rum, indtil jeg finder hende med halvdelen af kroppen inde i vaskemaskinen i bryggerset. Du sagde i søndags, at I ville tage ned til mormor og morfar i aften. Hej skat, også dejligt at se dig. Morfar er blevet lidt sløj, det er ikke noget alvorligt, men vi venter med at besøge dem til en gang i næste uge. Så kan du måske også komme med. Lyder det ikke hyggeligt? Jeg kan se min plan smuldre foran mig. Jeg havde planlagt det hele. De skulle ikke være her. Nu troede jeg jo lige, at I ikke var hjemme, begynder jeg, men jeg kan godt høre, at det lyder mærkeligt. Hvorfor skulle de ikke måtte ændre planer og være hjemme i deres eget hus? Jeg må bare lave om på planen. Tænk hurtigt. Jeg kan ikke vente mere nu. Lige meget, dresser jeg irriteret. Må jeg låne bilen så? Hvad skal du med den? Skulle du ikke lave aflevering? Jo, men hvis I skal være her og larme og forstyrre, så vil jeg hellere tage over til Mia og lave den. Løgnen kommer lynhurtigt og ubesværet til mig. Mor stiger overrumplet på mig, men begynder at lede med hænderne i lommen. Jo, det kan du vel godt. Jeg troede bare... Hun fisker bilnøglen op af lommen. Tak, cutter jeg hende af og snupper nøglen ud af hånden på hende, inden hun er nået at række den frem. Så drejer jeg om på hælen og går resolut mod mit værelse og lukker døren bag mig. Jeg stopper op et kort øjeblik og lytter efter, om min mor er fulgt efter mig. Mit hjerte banker derudad, men der er ingen skridt på gangen. Nu gælder det bare om at få smuglet maden ud af værelset og ind i bilen, uden at nogen opdager det. For en sikkerheds skyld ruller jeg kontorstolen hen foran døren, før jeg går hen og åbner vinduet ud mod haven. Der er en busk lige under vinduet, som jeg nemt kan gemme en pose i. Jeg skal bare lige have fundet tingene frem. Jeg trækker gardinet for det åbne vindue. En snap fra Mie vibrerer fra min telefon. Hun har sendt et billede fra caféen. Spørger, om jeg ikke joiner. Jeg låser telefonen uden at svare. Jeg kan ikke spilde dyrebar tid. Da jeg har fået tingene samlet, sætter jeg mig et kort øjeblik på sengen med et overfyldt stofnet på skødet. Mine skuldre sænker sig en anelse. Det føles som om alting falder lidt mere på plads. Bare det at vide, at jeg ikke skal ud og købe noget nu. Den del er overstået. Jeg slipper for det blik fra kassedamen, der altid kigger lidt for længe. Slipper for at finde på endnu en løgn, når jeg kommenterer på min kurv. Jeg kan stadig mærke, hvordan det føles at stå der foran hylden med chips og forsøge at virke afslappet. Bare få det overstået. Læg det i kurven. Der er ingen, der lægger mærke til dig. Det er der bare nogle gange. Ligesom sidst. En ældre mand med en pose gulerødder. Han kom direkte hen til mig og holdt dem op og spurgte, om vi skulle bytte, som om det var en sjov idé. Jeg nåede ikke engang at reagere, før han bøjede sig ned, fiskede min pose med chips op og lagde gulerødderne ned i stedet. Det er bedre for dig, konkluderede han bedrevidende. Jeg forsøgte at smile, men det føltes som om, at mit ansigt var frosset fast. Så forsøgte jeg med en undskyldning om, at de var til min mor, at jeg faktisk stadig ikke kan lide sour cream and onion. Alle de der standardsætninger, som jeg har i mit beredskab. Han trak bare på skuldrene, rakte mig posen med chips tilbage og gik sin vej. Lyden af fodtrin på gangen trækker mig tilbage til nuet. Jeg sidder helt stille, så man næsten ikke kan høre poserne knitre mod hinanden.
Min vejrtrækning er let og overfladisk, mens jeg lytter efter skridtene på gangen, indtil jeg hører døren til badeværelset smække. Så rykker jeg. Mens Nana får smuglet sit net med mad ud i bilen, vil jeg prøve at forklare, hvad det egentlig vil sige at have BED. Ligesom ved andre spiseforstyrrelser er mennesker med BED ofte meget optaget af mad, krop og vægt. Tankerne om dette fylder konstant og bliver en dominerende del af hverdagen. En af de mest centrale kendetegn ved BED er en tilbagevendende følelse af kontroltab i forbindelse med overspisningerne. Under en overspisning spiser personen ofte hurtigt og alene, ikke nødvendigvis fordi de er fysisk sultne, men fordi trangen føles umulig at ignorere. Mange beskriver oplevelsen som at være fanget i en trance, hvor de ikke kan stoppe, før de har spist op og føler sig ubehageligt mætte. Overspisningen bliver ofte en måde at håndtere stærke eller ubehagelige følelser som angst, ensomhed, vrede eller tomhed. Selvom overspisningen midlertidigt kan give en følelse af lettelse eller ro, efterfølges den typisk af skam, skyld og selvbebrejdelser, hvilket kun forstærker et allerede lavt selvværd. For mange kan det føles som en ond cirkel, hvor de negative følelser og spisningen gensidigt forstærker hinanden. For personer med BED er følelsen af at være forkert ofte knyttet til en konstant opfattelse af at være anderledes og mindre værd. Samfundets forventninger til sundhed og udseende skaber et pres, der kan føles overvældende og ekskluderende. Nana oplever det f.eks. både når hun køber ind og bliver konfronteret med sit indkøb i supermarkedet, og da hun er på shoppetur med sin veninde, men ikke selv kan passe noget af tøjet i butikken. Det lyder måske som små hændelser, men for Nana er det en konstant påmindelse om, at hun ikke passer ind, og det forstærker hendes følelse af hele tiden at blive vurderet af omverdenen. Hver gang hun træder uden for døren, føler hun sig som et mål for andres kommentarer og blikke på grund af sin overvægt. Dette ydre pres kombineret med de indre kampe fastholder ofte spiseforstyrrelsen og gør det endnu sværere at bryde mønstret. Jeg drejer ind på en lille grusparkeringsplads ude i skoven. Den er næsten øde. Kun en enkelt bil holder lige ved indkørslen til pladsen. Jeg parkerer bilen i det fjerneste hjørne og lader motoren dø ud. Endelig alene. Det her er min pause. Min belønning. Jeg har fortjent det oven på den lorteuge, jeg har haft. Jeg fisker nettet frem fra bagsædet og breder indholdet ud over sædet ved siden af mig. En bøtte med spaghetti-rester, som jeg snuppede fra køleskabet, inden jeg gik. En halv pakke rugbrød og et halvfyldt glas med Nutella, cola, en pose gifler, en plade Marabou, en pose Haribo og så chipsene selvfølgelig. Jeg tager en dyb indånding. Tankerne hamrer derudad. Jeg er fyldt med blandede følelser. En del af mig ønsker at tage ansvar, tage kontrol, men en anden del er alt for træt, alt for svag. Jeg prøver at ignorere den selvkritik, der blusser op. Tankerne om, at jeg er svag og patetisk. Jeg ved, hvordan jeg kan slukke for dem. Så starter jeg. Spaghettien glider hurtigt ned, lægger en god bund, men jeg er kun lige begyndt. Jeg flår posen med gifler op, fast besluttet på at slukke helt for alle tanker. Smagen af sukker og kanel breder sig i min mund, og jeg kan mærke, hvordan roen begynder at sænke sig over mig. Endelig er der ro i mit hoved. Det hele forsvinder. Ensomheden, skammen, utilstrækkeligheden, selvhadet. Mekanisk fisker jeg en skive rugbrød op af posen og begynder at smøre den med et tykt lag Nutella. Jeg spiser den i 3 bidder og begynder forfra. Skiverne forsvinder en efter en, indtil posen er tømt. Jeg kører fingeren rundt i kanten af glasset med Nutella, slikker den ren, før jeg skyller efter med en halv liter cola. Jeg åbner pladen med Marabou, bryder et stykke af og lader det smelte på tungen, mens jeg famler efter de sidste uåbnede poser. Slik, chokolade og chips kører nu skiftevis ned. Den salte og søde smag blandes, og det føles som om jeg drukner alt det, jeg ikke har lyst til at føle. Men da jeg er nået halvvejs i posen med vingummier, mærker jeg noget. Jeg prøver at ignorere det. Kaster et stykke chokolade mere i munden, men følelsen af kvalme kommer snigende. Mit hoved begynder at dunke, og maven føles tom, som om den er ved at sprænges. Langsomt bliver der dæmmet op for de tanker, det ellers har lykkedes mig at holde på afstand indtil nu. Jeg sætter tempoet op.
når knap nok at tykke, men sluger bare det ene stykke efter det andet. Jeg burde stoppe nu. Jeg burde virkelig stoppe. Men jeg kan ikke. Jeg ved, at jeg ikke kan stoppe, før den sidste pose er tømt. Bilen føles pludselig mindre, som om emballagen hober sig op omkring mig. Jeg kan mærke de kritiske tanker ulme i baghovedet, mens jeg tykker og synker det sidste af chipsposens indhold. Da jeg krøller den sidste pose sammen i hænderne, blæser de tilbage for fuld styrke. Hvor patetisk har man lov til at være? Du kan ikke finde ud af en skid. Hvorfor kan du ikke bare tage dig sammen? Har du ingen selvkontrol? Se på dig selv. Jeg får øjenkontakt med mig selv i bakspejlet. Jeg har Nutella i mundvinen. Min hud er fedtet og glinsende, og jeg har et vildt udtryk i øjnene. Du lover altid at stoppe. Mandag, siger du, og starter op på en ny kur. Men du ved jo godt, at det ikke holder. Du er svag. Det er derfor, ingen vil have dig. Alle kan se det på dig. Og hvad med dine stakkels venner og familie? Tror du ikke, de skammer sig over, hvor ulækker du er? Du er en belastning for alle omkring dig. Tårerne vælder frem i mine øjne. Jeg prøver febrilsk at børste mig fri af de krummer, der virker til at være overalt på mit tøj, men ligegyldigt hvor ihærdigt jeg forsøger at børste mig fri, klæber de sig fast til mig. Jeg ved godt, at det er alt andet end rart at være i Nannas hoved lige nu. De følelser, hun kæmper med, og de tanker, der hamrer løs, kan føles voldsomme og overvældende. Men selvom en spiseforstyrrelse som BED er en kompleks størrelse, så findes der måder at behandle den på. Selvom vægt ofte er det, der først bliver lagt mærke til hos en person med BED, handler behandlingen ikke om slankekurer. Faktisk er en af de første ting, man lærer, at vægten slet ikke er problemet. Det er spisningen og de følelser, der ligger bag. Det handler om at bryde med de mønstre, der fastholder spiseforstyrrelsen, og lære nye måder at håndtere de udfordringer, som maden ofte bliver brugt til at dulme. For mange starter behandlingen med noget så simpelt og samtidig så svært som at skabe struktur. Mange med BED spiser nemlig uregelmæssigt og ofte for lidt mellem overspisningerne. Men det er ikke kun måltiderne, der skal på plads. De følelser, der udløser trangen til at spise, skal også håndteres. Mange får hjælp i gruppeterapi, hvor de møder andre med de samme udfordringer. Her handler det om at finde ud af, hvordan man kan møde de svære følelser, ensomhed, skam, utilstrækkelighed, uden at søge trøst i maden. Samtidig kan gruppen give en følelse af ikke at være alene. BED blev først anerkendt som en officiel diagnose i Danmark i 2022, og mennesker med lidelsen har nu ret til behandling i det offentlige sundhedsvæsen. Efterspørgslen på behandling er dog langt større end de eksisterende tilbud, og mange oplever lange ventetider. Heldigvis har undersøgelser vist, at behandlingen er effektiv, hvilket giver håb om, at politisk handling snart vil sikre, at flere får den nødvendige hjælp. Det bringer mig tilbage til Nanna, for der er noget, som tyder på, at hun har nået sit mætningspunkt i mere end en forstand. Der må være en pakke Kleenex herinde et sted. Snotten løber i 2 lange baner fra min næse, og jeg leder desperat efter en eller anden form for papir i handskerummet. Til sidst sker jeg op. Jeg hamrer frustreret rummet i, tørrer næsten i mit ærme og synker sammen i sædet. Jeg lukker øjnene og lader tårer og snot løbe ned af mit ansigt. Det er lige meget. Alting kan være lige meget nu. Pludselig kan jeg høre musik. Høje råb og en høj dytten nærme sig i det fjerne. Jeg farer forskrækket sammen og er pludselig ekstremt bevidst om, at jeg sidder på en offentlig parkeringsplads. Jeg ser rundt på det rod, jeg har spredt omkring mig, og begynder febrilsk at samle den tomme emballage i stofnettet, mens blandingen af musik og råben bare bliver højere og kommer nærmere sekund for sekund. Da lyden er på sit højeste, vender jeg mig rundt og ser ud af bagruden. En studentervogn kører forbi ude på hovedvejen. Unge mennesker hænger hujende og grinende ud over de bøgebeklædte sider. Deres glæde og frihed står i skærende kontrast til al den skam, væmmelse og ensomhed, som er fanget inde i den her lille bil. Min mobil er glædet ned til pedalerne under min hektiske oprydning. Med lidt besvær får jeg fisket den op fra gulvet. 6 ubesvarede opkald. Telefonen begynder at vibrere i min hånd.
Det er Mie, der ringer. Mie, som jeg forhåbentlig skal stå og hoppe og danse med på en fyldt studentervogn om bare et år. Jeg har virkelig ikke lyst til at have det sådan her til den tid. Jeg ved godt, hvad jeg bør gøre, men jeg ved ikke, om jeg er i stand til at gøre det alene. Min hånd skælver en smule, da jeg swiper til højre og tager opkaldet. Mie, hvor er jeg glad for, du ringer. Jeg tror, jeg har brug for din hjælp. Du har lyttet til Psyken, en Rakkerpark-original. Fortællingerne i Psyken er fiktive, men er udarbejdet på baggrund af journalistisk research og gennemgået af relevante fagpersoner. Podcasten er produceret af Rakkerpark Productions med støtte fra Lundbæk-fonden. Og hvis du kan lide, hvad du hører, så husk at gå ind og abonner, del og giv os en anmeldelse. Afsnittet er skrevet og tilrettelagt af Alina Kok. Thor Arnbjørn og Dorte Palle er producer Menneskerummet. René Slot står for lyddesign og mix. Og mit navn er Roberta Hilarius Reichardt, og det er min stemme, du har hørt her i afsnittet. Jeg er Psyken. I lige